Hej hej, velkommen til. Mit navn er Brian. Du er landet på Den Danske Brunbasse, min kanal. Jeg har sat mig ned, fordi jeg har lavet noget sammen med Svante Brink, der hedder Brink og Brundal. Og der har vi simpelthen haft 5 streams op, hvor vi forsøgte at samle penge ind. Og de 5 streams, der har jeg forsøgt at tage højdepunkterne fra de streams, og så simpelthen klippe det sammen til noget, der fyldte knap så meget. Nogle af streamsene er gået bedre end andre. Lad os bare sige det sådan. Nogle af dem er stadigvæk utroligt lange, hvor man bare sidder og tænker, ja okay, jeg kunne tage luftpauserne ud og sådan de der overdrevne pauser og visse ting, der ikke var nødvendigt at snakke om. Og andre er faktisk nede på næsten ingen tid. Så ud af, altså vi plejer at streame en hel time, så når man ser det på den måde, så synes jeg faktisk, at jeg har gjort det okay. Jeg har nummer 1 her. Den kommer nu. Og det er 1 ud af 5. Ja. Vi er live, langt om længe. Mit navn er Svante Brink. Ved siden af mig sidder Brøndal. Brian Brøndal. Hey, det passer perfekt til det her, det er Brink og Brøndal. Og nu har vi kigget på de der navne, så skal vi ikke bare lige køre dem helt væk, så man bare kan se os der, og så kan du se allerede, der er en fejl. Velkommen til. Velkommen til. Vi skal lige have styr på alting. Det er første gang, vi gør det. Nervøsiteten, den har siddet helt uden på tøjet. Ja, Brian, han har været mega nervøs. Sådan der. Der er simpelthen en masse gode folk i chatten. Vi er allerede oppe på 10 seere. Det var det, du var. Nej, seriøst. Det var det gyldne tal. Det var det gyldne tal, vi skulle bruge 10 seere. Ej, hvor fedt, mand. High five. High five på den. Super. Vi har ikke gjort noget som helst. Og Jens, velkommen til. Ja. Så her er der faktisk hed Brumbas. Og det lød ret skægt, når de sagde, at nu letter brumbassen fra skibet af, så de skulle spørge om tilladelse til, do we got the green light for taking off with the brumbass? Og er der så også et eller andet i, at din kanal er flyvende, på trods af, at brumbassen egentlig ikke kan flyve? Jamen, eller? Lige præcis, det er der faktisk. Nu når du tager, tak fordi du lige har holdt. Han er dejlig. Det er der faktisk, og det er fordi, at visse ting kan ikke lade sig gøre, og jeg har også lidt, det kan brumbassen heller ikke, hvis du går hen og fortæller, at jeg er bange for, at den falder ned, så man skal også lade være med. Man skal være varsom med at fortælle mig alt. Diamonds are forever. Ja. Det var et af de her mærkelige sidespring, som vi snakkede om, vi ikke skulle tage. Vi skulle passe på med. Så tænker jeg bare, skal vi ikke bare som tidslinjen fra 10 meter ved dem, og så springe ud i det? Hold op, jeg tager bare træerne. Træerne? Jeg har panisk højdeskræk. 1 meter ved dem er mere end rigeligt for mig. Det tror jeg også er mere ideelt for mig. Lad os bare starte på bunden. Lad os bare starte på bunden. Ja, lad os gøre det. Så sidder jeg bare og stiger på. Så sidder jeg bare og stiger på chatten, hvor vi bare kan se en masse orange, når der står Galaxy. Jeg skal lige godt nok love for, at der er dyb reklame for Galaxy der. Ja, godt. Vi har det rigtig godt. Eller jeg har det godt. Brian han er lidt mere stadigvæk nervøs. Det kan godt være, at jeg lige sender ham ud på trapperne og lige løber op ned en gang. Sådan kan det være, at han bliver lidt mere rundt. Er det her, vi hører dødsmetal? Nej, det er det ikke, Antonulik. Men fedt at se, at du også kigger forbi. Super fedt, super hyggeligt. Nu skal jeg passe på, at jeg ikke blander tingene sammen, fordi det har jeg altid gjort, og Thomas han har e-hug med hvad efter mig. Når jeg har skulle poste noget på Galaxy, så er jeg kommet til at poste det på Supernova, og de gange jeg har skulle poste noget på Supernova, og poste det på Galaxy. Sorry, Thomas. Jeg ved det godt. Jeg øver mig stadigvæk. Det er de der jokes, der du sagde, jeg skulle forholde mig. Ja, okay. Lige præcis okay. De der jokes, det var dem, du skulle holde for dig selv. Det er kun Brian, der forstår mig, fordi hjernen kører bare hyperhurtigt. Og det var netop det, der var. Ja, det var et forsøg på en meget elegant over til, hvordan melder man sig ind. Og der er hul igennem. Nå, er det også på din vi finder ud af noget, men det kunne godt. Gæster er helt bestemt en mulighed. Jeg har du set min badebold? Den er så stor og fløj. Den vej, eller var det den vej? Mia Allan Pedersen sender en 50'er. Nice, Allan. Tak for det. Mange tak. Mwah, my friend. Ja, og der kommer flere på. Der er sprødlyd, der er god lyd, og det er sådan noget. Det er så godt. Det er så lækkert. Tusind tak. Ej, nu får jeg endnu mere svedtur. Det har jeg ikke ret med. Shoot. Det minder mig egentlig om. Det er Allan jo med sig, så har jeg ikke så mange penge lige pludselig. Allan chefen, eller? Ja, der er i hvert fald deroppe af. Ej, igen. Så er kroner. Sådan, mig. Og det var Svante. Husk lige det. Så det du siger, det er, at før du skal smide nogle penge, så skal Allan lige give dig en lønforhøjelse. Nej, han skal bare ikke få en idéen om, at jeg har for meget i løn, jo. Husk lige, det er jo stedet derhjemme. Nå, vi skal vist lige backtrack. Vi 2 sekunder, ikke? Nå, ja, vi backtracker lige. Vi hiver det her fiskenet, eller den her snop her ud. Vi har en tendens til at bare farte ud over. Det der jo er en supernova, er jo når en stjerne simpelthen eksploderer og bliver så kæmpestor. At den forsvinder. Ja, det er jo så det, der så sker bagefter. Men det ser vi bort fra. Det pauser vi den bare. Ja.
Og så kan jeg godt lide, Sebastian, du lige fik 5 sekunder for caps lock. Nightbot er bare helt kontant. Det er bare bang. Ingenting. Hvad er Supernova? Det var den, vi forsøgte at komme til. Ja, ja. Det er en afstikker. Det er en afstikker. Det er godt skidt, det der. Det sagde du, det lå du har holdt os til. Jeg forsøger at hive os tilbage på sporet. Supernova. Ja, og den joke, der er rigtig gerne måtte. Sorry. Sidder og hviler øjnene derovre på. Det var det, jeg sagde til dig. Det er noget, ja, ja, men det er fordi... Det er noget jokst. Skal jeg kigge her, og så skal... Hvad så, du skal skrive under? Ja, jeg er her med... Chef Svandør. Men jeg ved ikke... Jeg ved, kan den gå i vasken sådan 120, og så bare bliver den et frimærke? Så A4. Jamen, det passer godt, at jeg skal bruge til en skærm på et tidspunkt. om jeg skal lave stjerneskud til Supernova? Det vil da egentlig ikke være fjollet. Det begynder at give mening, ikke? Det begynder at give mening. du kan lige få en gang kaviar. Det er faktisk alt blandet fra havet på den her torsk. Eller? Og pigvært og havtaske. Og søstjerne. Og der er egentlig mange ting. Der er mange ting, der ikke er med. Og heldigvis er den heller ikke blevet så moderne, at den skal have en tanksalat. Tanksalat? Tanksalat. Det er det nye. Trust me. Jeg tænkte faktisk, det var sådan en tankbil, der kom ind med salat. Det er bare et fedt billede. En tangsalat. Altså det vil sige, det er det der skidt, vi render rundt og forsøger at undgå ned ved strandkanten, ja. Simpelthen, der bare lugter af død fisk. Skal vi lige forsøge at finde den tilbage, et eller andet? det var mig, der for en gang skyld holdt fast i linen der. Nej, okay. Han er helt vild dernede. Ja, jeg mener nemlig også, at jeg er for lækker. Ja! Nå, okay, det er altså åbenbart heller ikke. Mamma! Ja, mit problem er, at jeg har, mens jeg tog min opvasktid, det har jeg hørt Nick & Jay. Så det eneste, jeg bare kan se, det er, at du får lækker, lad mig sige dig, dreje rundt. Oh, okay. Det er det eneste, jeg kan i mit hoved. Okay. Og det synes jeg er lidt forkert at synge til dig. Hvad du får lækker, lækker, lækker? Jeg har hørt lige, Thomas, vi har mange gode idéer, så kan I ikke huske det? Plus, vi snakker altid klokken lort. Jeg havde det klokkeslet. Ja, men det... Det er all over the place. Sweatbox kunne de også kalde det. Nå, ja. Off. Course. Back on track. Er du sikker på, at du har fået sagt det, du gerne vil sige? Jeg tager lige en af de der svande, han ind gennem næsen. Ud gennem munden. Jeg kan godt lide Masses, det er, bliver man ikke nødt til at komme med det konstruktive. Murstenene bag svande er lidt tæppeagtige. Har du noget mod tæppeagtige mursten? Ja, men vi... Så skal vi, du ikke, ja, have bygget hus, det er da helt 100. Flyt du i sådan en kasse som... Sådan en sweatbox. Sådan en sweatbox, ja. Lige ja, sådan en hotbox. Hotbox, den laves af metal. Der er ingen mursten. Ja. Og den bliver ikke tæppeagtig. Det bliver du glad ved. Det kan jeg godt sige dig. Møgeung. På den anden side, så kunne det være fedt at have et meet up i Grønland. Jo. Cash? Det må være blive... Det er jo... Det kan man ikke selv transporte og udgifterne. Nej, det var så der, jeg tænkte, der kommer Galaxy ind i billedet. Yeah, nej, det gør det så tydeligvis ikke. Det ved jeg ikke. Jeg er arbejdsgiver lige nu. Ja, Thomas. Men hvis du vil have mere information, så følger du bare det link. Så tryk på den der lille røde knap, hvor der står abonnere. Prøv at se lidt mere street ud, når du gør det. Altså, kast nogle håndtegn. Men jeg er ikke særlig street. Nå, altså, jeg tror bare, for lækker. Undskyld, det var... Nej, heller ikke klokken... Jo, det er du faktisk. Du er faktisk pænt meget natdyr. Ja. Men nej, klokken 15. Men jo, på den magiske måde, tænker jeg bare, at vi vil stoppe os selv og sige tak, fordi I så med. Det har han gjort. Jeg tænker bare, at vi laver sådan et Brink og Brøndal signing off. See ya! Tusind tak, fordi du så med i det her afsnit. Åh, det er freaky. Kunne du godt lide dig, og gerne se mere, så husk at like. Tak, fordi du så med på det her Brink og Brøndal, som desværre ikke er mere. Der kommer noget andet fylde i stedet for. Det er også okay. Det skal også være plads til. Det jeg sådan set vil sige her, det er bare, tak fordi du så med. Det var dejligt. Hold den flyvende. Den kan altså gå åbenbart godt falde ned en gang imellem. Så hold den lige flyvende, ikke også? Møj bedre.